Meningen med livet er, at man ligesom skal finde sig selv og finde sin egen mening med livet, ligesom. Ja. At du skal leve dit liv, som du gerne vil leve det, og være sammen med dem, du kan. Ja, og det er meget vigtigt at finde sin indre balance, så man kan være i harmoni med alting, ligesom krig. At have fællesskab og sammenhold. Ja, og have respekt for andre, og så venskab og kærlighed til andre mennesker. At have det sjovt, og gøre det sjovt for andre. Vi tror, at meningen med livet er, at man skal nyde hver dag i sit liv, og man skal ikke forkaste nogle dage. Du skal bruge alle dage fuldt ud, så du kan huske dage, og ikke bare det hele bliver pædet sammen til en masse. Man skal kunne huske hver dag fremad og lave noget specielt hver dag, noget der giver minder og sådan noget. Altså, meningen med livet, det er jo at fare vild, og så finde sin vej i livet. Og det kan man gøre på livets sti, eller man kan gøre det af forvirringssti. Man kan vælge, hvad man vil. Vejen er åben, der er masser af skov. Og det er helt okay at gå forkert, og så finde det igen. Så bare man finder det, altså i stedet for at følge andre, skal man finde det selv. Så er du bare kort og kompas og lige spænder det, og så er du tilbage på livets vej. Meningen med livet er, at vi har snakket meget om, at det måske, det der med at folk siger, at det kun er at rekreere og bare leve sit liv, som at bare, det handler bare om at få børn, og så gå videre til få den næste generation til at gå videre. Det mener vi ikke, livet er. Vi mener, det er at leve livet og leve i nuet, og få det bedste ud af mulighederne, som du får lige nu. Og det er derfor, vi har så lavet den her ørn, fordi vi mener, den repræsenterede noget frihed, også noget styrke, og sådan, ja, meget, hvad livet handler om. Meningen med livet er at sætte sådan nogle mål, for det at fuldføre dem. Og det kan man kun gøre ved at hjælpe hinanden. Det har vi set herude i Group Territory, at alle har ligesom brug for alle, og ellers kommer man ikke igennem det. Nemlig. Meningen med livet er 42. Meningen med livet er relativt til individets behov og tanker og hvad det kan lide at gøre. Ja. Det er at have det sjovt, og leve i nuet, ja, og rykke sine grænser. Og så er der også nogle gange bare gøre nogle ting, man ikke lige havde troet, man turde gøre. Og så er det bare nyd det er jo. Meningen med livet, det er at finde sig et sted og slå sig ned. Og så hver morgen, når man vågner, så skal man bare føle, at man er det rigtige sted. Og selvfølgelig må man gerne føle sig utilpas nogle gange, men den der med, når man vågner, og man bare kan mærke inde i sig selv, at man slapper af. Så det er at finde et godt sted at slå sig ned med de rigtige personer. At nyde det. Ja, man skal nyde det hele, og bare være glad for, at man lever. Meningen med livet er, at man skal leve i nuet og ikke tænke så meget på, hvad der kommer forude. Bare nyde livet og gøre, hvad man vil. Ja, og være glad over de små opture i livet, og så følger der selvfølgelig nogle nedture med, men det må man ligesom komme over. Meningen med livet er at have det sjovt og Tag det stille og roligt, ikke noget stress. Bliver med stress, og så går det bare lort til. Meningen med livet er at have en god ven, og en, der kan tage igennem svære udfordringer. Kærlighed og venskab og stærke fællesskaber. Men i bund og grund bare være glade. Meningen med livet er at nyde det, imens man har det. Ja. Jamen, altså det er jo de 3 gange S. Ja, søvn, sukker og socialitet. Og meningen med livet, det er at gøre verden til et bedre sted, ud fra mine meninger og mine holdninger. Og på den måde gøre verden til et bedre sted for alle at være i. Jeg mener, at meningen med livet er, at alle skal have det godt og være glade. Ja, men vi har valgt at sammenligne meningen med livet med en snegl. Og det er fordi, at sneglen altid tager sig god tid. Og den er tålmodig, og den lever i nuet. Og det synes vi er meget vigtigt at huske på. Vores mening med livet er næbdyr. Næbdyr kan mange ting, og de er både pattedyr, men lægger æg. Altså, alle mennesker skulle leve, fordi næbdyrene er der. Alle burde tilbyde næbdyr. Næbdyr er det ultimative. Vi synes, meningen med livet er, at man skal være sammen med dem, man elsker, og have det godt med sin familie. Det var meget smukt og poetisk. Meningen med livet, det er at leve livet og at få en masse fede oplevelser, og det får du ved at være spejder. Og opleve verden.
og have det mega fedt, og så forhåbentlig få et til liv, når man dør. Meningen med livet er at nyde det, mens man har det. Jeg synes, meningen med livet det er at gøre sig selv tilfreds med sit eget liv og opnå, hvad man har lyst til i sit eget liv. Ja, meningen med livet det er at være sammen med sine venner og have det rigtig hyggeligt. Og gøre det, man vil, og det, man ønsker at gøre. Ja, og være glad. Ja, og man skal tro på sig selv, for ellers så går det ikke så godt. Ja, for det meste. Meningen med livet, det er at udvikle sig og nå et punkt, hvor man føler sig tilfreds, og hvor man føler sig glad. Og hvis man ikke udvikler sig, så har du ikke nået meningen med livet. Altså meningen med livet, det er, at man skal have det godt og hygge sig hele livet igennem. Og man skal passe godt på sine værdier. Ja. Og så har vi lavet en bæver som vores indre totem dyr. Fordi at bæveren beskriver hyggen og beskrivelsen af at være fri. Meningen med livet er at finde sin egen mening med livet. I stedet for at lytte til, hvad andre siger, at man skal gå efter i sit liv. Meningen med livet, det er kærlighed og venskab og have det sjovt. Så er det sammenhold og bare nyde livet. Vi mener, at meningen med livet, det er at nyde det, mens man er her, og have det så godt som overhovedet muligt. Bare ligesom finde ud af, hvad man gerne vil med sit liv, og så gøre det. Det er fedt. Selvom det nu er endnu federe, så tror jeg, at jeg ikke til en. Jeg synes, at meningen med livet er at få gode oplevelser med gode venner og tage på en masse fede løb og komme ud over kanten, lære sine egne grænser. Jeg lærer sig selv at kende og også andre mennesker og have det godt socialt.